Aktionen starter ved solopgang, så er sporet frit. Hvad? Hvornår? Ved solopgang kl. 3.35. Okay, så tidligt. Ja. Hold så med det pjat. Hold da kæft, Egon. Det er sgu tidligt, altså. Jeg er helt gul og blå over hele kroppen. Pjat! I har i hvert fald sovet. Jeg har repeteret hele køreplanen.